I Aarhus Stift ligger der henved 340 kirker. Nogle meget gamle, andre helt nye. Fantastiske huse, som alle er et besøg værd. I dag kigger vi indenfor i Mariager Kirke. Mariager Kirke knejser stolt over sin by ved siden af sin egen lille kunstigt anlagte sø og med kig ned til Mariager Fjord. Engang var bygningen fem gange så stor og huset et betydningsfuldt og meget rigt kloster. Og det med at tænke stort hører ikke bare fortiden til. For et par år siden anskaffede man her et fransk orgel til adskillige millioner kroner. Et orgel som Mariager Kirkes orgel her, som har kostet 12-13 millioner kroner, det er et orgel, som måske, hvis vi er heldige, kan give os musik i 300 år. Det er et orgel, som, hvis man regner efter, og man tænker sig alle indbyggere i Mariager Kommune, undlod at spise en romkugle i kvartalet i 10 år, så ville det orgel være betalt. Kvit og frit. En romkugle i kvartalet. Og hvem vil ikke have godt af at undvære en enkelt romkugle i kvartalet? Mere skal der ikke til. Det stort tænkte har altid haft sin plads her. Det blev opført som et kloster for Birgittinerorden, den sidste af middelalderens klosterordner. Det var den hellige Birgitta af Vadstena, der lå klostret opføre, her på Marias Ager, som man kaldte det. Pengene kom dengang ikke fra sparede romkugler, men fra rige familier, hvis døtre blev sendt til klostret for at blive nonner. Denne model, som står på museet i Mariager, viser det oprindelige bygningskompleks. Tiden som kloster blev imidlertid kort, for ved reformationen i 1536 blev den katolske tro fortrængt af protestantismen. Her er et epitafium, som viser, hvornår middelalderen i Mariager ophørte. Ikke bare på årstal, men på klokkeslæt. Hvor kan du se det? Her er nemlig de to sidste nonner i Mariager kloster. De fik lov at bo her, også efter reformationen. Og den ene af dem, begge hedder Lykke til efternavn. De er søstre og er selvfølgelig jomfruer. Den ene dør i 1582, og den anden, som er Sissel Lykke, hun dør den 8. november, da klokken var slaget 12, år 1585. Og det var det tidspunkt, middelalderen i Mariager ophørte. På billedet kan man se de to nonner, som jo er blevet lutherske nonner, det vil sige ikke længere katolske nonner, så de bærer ikke Birgitta-symbolerne, men andre symboler, som tilkendegiver, at de er nonner. Men på selve billedet... Ja, de er slet ikke katolske længere. Nej, de er ikke katolske længere. Det er vi jo ikke. Men på selve billedet ser man bag ved nonnerne det himmelske Jerusalem. Og sammen med det himmelske Jerusalem, der er malet Mariager Kirke og Kloster. Så Mariager Kirke og Kloster ligger allerede på det tidspunkt her i det himmelske Jerusalem. Så det er jo godt at vide. Det store bygningskompleks kommer altså ikke til at fungere som kloster længe. Det blev ellers lavet solidt og grundigt. Det tog faktisk 20 år at rejse Mariager Klosterkirke, som den så ud oprindeligt. Og det er jo en rigtig, rigtig lang byggeproces, når man tænker på, hvad man anno 2012 kan opføre på bare ganske, ganske få måneder. Og en af de helt centrale årsager til, at den her byggeproces den var så lang, det var, at man samtidig med, at man opførte kirken, simpelthen skulle fremstille alle byggematerialerne. Teglene de blev ikke bare leveret på en lastbil på paller. Nej, de blev simpelthen fremstillet på stedet. Og lige præcis Mariager Kirke har en geologi, som er rigtig, rigtig god, når man skal opføre sådan et stort gotisk bygningsværk. Fordi i den umiddelbare overflade af Mariager Fjord, der er der adgang til kridt og ler og kalk.
Så det har antagelig været en helt central medvirkende årsag til, at klosterkirken den blev placeret her i Mariager. Mariager klosterkirke blev opført i tegl. Der var både tegl på, altså murværket var tegl, og der var også tegl op på taget. Og tegl var et materiale, som de italienske munke de introducerede til Danmark, og derfor kalder man også de her sten for munkesten. Teglen op på taget var produceret af nogle koniske rør, som altså nogle rør, der spidsede til i den ene ende, som man skar igennem, og så brugte man hver halvdel som en sten. Og den øverste sten, den vendte med buen opad, og den kaldte man for en munk. Og den sten, som man vendte med buen nedad, kaldte man for nonnen. Og så lagde man dem sådan her oven i hinanden, og så udgjorde de altså taget. Først, da man skulle producere de her teglsten, så skulle man forme dem i nogle træforme. Og herefter så skulle de ud og ligge og tørre ude på marken, inden man kunne brænde dem i nogle ovne. Og det foregik altså alt sammen her omkring byggepladsen, hvor kirken den skulle opføres. Og ovnene, dem lavede man enten af teglsten, som man stablede, eller også så murede man simpelthen små ovne, hvor man så kunne brænde materialerne i. Man opførte murværket i det, man kalder et munkeforband. Og det betyder, at man havde en mursten, først en kop, og så havde man to løbere efter hinanden, og en kop og to løbere, og så fremdeles. Og en kop er, når murstenen er vendt således, at den vender den korte side ud, eller korte flade ud mod rummet her. Og, og løberen er så, hvor murstenen er vendt, så det er den lange flade, der vender ud. Man brugte kalkmørtel til at binde munkestenene sammen med i murværket. Og kalkmørtlen, den skulle også produceres her på stedet. Og det gjorde man ved, at man brændte kalken i ovne, så der skulle altså også laves ovne til, at kalken den skulle brændes. Så man kan forestille sig, at der har været skulle bruges enorme mængder af brændsel til alle de her ovne. Men kalken, den skulle, efter den var blevet brændt, så skulle den læskes, og det gjorde man nede i jorden. Og sådan en læskeproces, den kunne simpelthen tage helt op til et år. Så kigger man sådan over på processerne, på fremstillingsprocesserne, på stenene, teglstenene og på den kalkmørtel, der skulle anvendes, så har det taget enormt lang tid. Det at opføre en bygning som Mariager Klosterkirke har ikke kun taget lang tid, det har også været en bekostelig affære. Ved en restaurering af kirken i 1788-89 rev man det store klosterkompleks ned, så kun munkenes del af den gamle kirke blev stående tilbage. Skønt det altså nu kun er cirka en femtedel af bygningen, der står tilbage, er det stadig en meget stor kirke i et sogn med godt 3.000 beboere. Knud Erik Læsgaard har nyt at være præst i det store lyse rum. Det smukke rum, vi står i her, er et rum til Guds ære. Det er et enkelt rum, fyldt med lys, fyldt med glæde. Rummet er en del af den Mariager Kirke, som engang var vældig stor. Den var 73 meter lang. Jeg kan ikke lige nu huske, hvad domkirken er, men den var kæmpestor. Den var 36 meter bred. Det var en vældig, vældig stor kirke. Heldigvis er den ikke så stor i dag, og alligevel har man opnået med de restaureringer og de nænsomme restaureringer, der er sket, der har man opnået, at den stadigvæk er et smukt rum, der peger op imod himlen, op i lyset. Hele rummet er enkelt, sådan som Birgitta, som vi vender tilbage til på et tidspunkt, men som Birgitta, hun ville have det. Der skulle ikke være nogen særlig udsmykning i rummet, andet end, hvor Herre Jesus Kristus korsfæstet. Der er lidt mere pynt i dag,
Men det er alligevel sådan, at det er hovedparten af det indtryk, man får, at rummet er fyldt med lys. Heroppe bagved i kirken har vi altertavlen, som forestiller nadvåren. Nadvåren ser man Judas sidde foran bordet lidt længere fremme end de andre. Han er den eneste, der er krushåret. Han sidder med pengeposen. Man ser også Johannes, som sidder næsten som barn på skødet af Kristus. Og Kristus er lige nu parat til at give brødet til den, der vil forråde ham. Hele altertavlen er en opstilling af disciplene. Alle 12 disciple, og øverst oppe står Kristus, den sejrende Kristus. Under ham hænger den korsfæstede Kristus. Altertavlen er fra det 16. århundrede og er stor og pompøs, men virker ikke stor i rummet her. Den har fået lov til at sætte sit præg på kirken, også da kirken skulle have nyt orgel, så var det faktisk den, der i form og farve fik lov til at levere alt til det nye orgel. Det er jo sådan med kirkemusik, at først er ordet der, men der hvor ordet ikke længere kan slå til, der kommer musikken. Det gør det også her i kirken. Ordet er repræsenteret med alteret her. Men når ordet fra alteret og ordet fra prædikestolen ikke længere kan, og ikke længere kan udfylde alt, så udfylder musikken. Sådan sagde Luther det engang. Og det er ganske rigtigt. Her hos os, hvor vi har fået et nyt og spændende orgel i kirken, så vi har fået lov til at fuldføre det ord og få lov til at leve det ord ud, at huset skal være til Guds ære.
Det sjove er, at når jeg har vist det her ovl frem, for jeg har vist det her ovl frem til omkring 10.000 mennesker, siden det blev indviet, busfuld efter busfuld, plus turister, der bare har været ind i kirken, organist, fagforening og alt muligt andet, har været her og kigge. Men når almindelige mennesker kommer op, og man åbner lågerne, og man viser dem kvaliteten af egetræet, og fortæller om arbejdsprocessen, det her med at støbe de her alt i alt 3.054 piber, håndstøbte piber, og når man tager en ud og så ser, hvor meget kunsthåndværk der er i det. Når de så går ned ad trappen igen, så synes de her 12-13 millioner er en forholdsvis overkommelig pris for instrumentet. Hvordan er det så at spille på i forhold til, hvad du ellers har prøvet? Jeg havde besøg af en organist, der er specialiseret i den type musik, som det her orgel er meget, meget anvendelig til. Og han sagde til mig, det er det første orgel, han har siddet ved, som spiller sig selv. Det er meget, meget let at spille på. Det, der hedder traktur, altså hvor hårdt det er at trykke på tangenterne, er ikke, som man skulle forvente af et orgel på den her størrelse, tungt. Det er meget, meget let. Og dertil så kommer, at i det her rum, der lyder næsten alt godt. Men hvis du så har et godt orgel, eller et godt instrument, eller en god sangstemme i det her rum, så lyder det selvfølgelig ekstra godt. Første gang jeg gik ind i det her fantastiske rum, og ikke bare fantastisk, fordi det har været 5 gange så stort, men fantastisk, fordi det er, som det er, så fik jeg lysten til at se og høre et instrument af noget større kaliber herinde. Og i dag, så står lige pludselig instrumentet her i kirken, og om morgenen, når jeg går herind, så nogle gange, så kniber jeg mig i armen og siger, er det virkelig sandt? Skifter vi faktisk ovenud, og står vi nu med den her Rolls Royce? Men det gør vi altså. Og så bliver det faktisk ret naturligt at gå op til orglet her, og om søndagen hive en knap, der hver især repræsenterer en værdi på et eller andet sted omkring 230.000 kroner, og synes, det er meget, meget logisk, at man har sådan en som den her, som i parentes bemærket er ret dyr. Det store instrument blev bygget af den franske orgelbygger Bernard Aubertin i Provence i Sydfrankrig. Og hvad har det så givet os? Som sagt, så er det en frækhed uden lige at sætte et orgel op på over 40-20 stemmer. Og ovenikøbet vælge et fransk orgel. Det er først anden gang overhovedet i Danmarks historie, at der er valgt et fransk orgel i Danmark. Et Aubertin-orgel. Og hvem er han? En lille franskmand, som bor i Courtefontaine, nede i Sydfrankrig, i et kloster fra 1100-tallet, som han har indrettet til orgelbyggeri. En franskmand, som begyndte at bygge orgler i 70'erne, og som nu har eksporteret orgler til Japan, til Skotland, Berlin, mange, mange andre steder, til Frankrig selvfølgelig, i massevis, og nu altså også til Danmark. Altså, der er jo mange gode grunde til, at man kunne være modstander. Man kunne sige, at pengene kunne bruges til asfalt, til mange, mange andre gode ting, eller til på plejeområdet i kommunen. Men jeg mener stadigvæk, det er rigtigt, at det har noget med nærighed at gøre. Det er klart, at det er meget, meget sjovere at være fattig, hvis man har mulighed for at gå til koncert. Det er meget, meget sjovere at have mange børn og ikke rigtig vide, hvad man skal sætte dem i gang med, hvis man har en sportsklub og en musikskole og alt sådan noget i nærheden, hvor man kan sende børnene hen. Alt det, som på en eller anden måde er livsfrås, det er faktisk bedre også i en periode, hvor man skal spare. Så derfor er det et spørgsmål om ikke også orglet her er et godt tegn på, at den gave, det er, som vi skal give videre, den kan ikke være for stor. Hvis vi havde sparet orglet, da jeg kom her til Maja for 20 år siden, godt og vel, der var der sådan, som sagt, et lille orgel heroppe. Det lignede Batman, når jeg stod på
prædikestolen. Det lignede fuldstændig Batman, som var klar til at kaste sig ud over kirken. Og det var ikke noget dårligt orgel, men det kunne ikke fylde rummet. Når man skulle spille, så alle kunne høre det, så spillede man alt for kraftigt og voldsomt. Og akustikken blev ikke udnyttet på en rigtig måde. Jeg tror ikke, der er nogen i dag. Så det er næsten som at komme i himmeriget, hvor man altså også må finde ud af, at der skal vi være alle sammen, fordi der ikke er nogen nærighed hos Gud. Jeg tror ikke, der er nogen i dag heller, der ikke synes, at de musikalsk er kommet lidt i himmeriget i Mariager. Så selvom byen ikke er stor, så har vi fået noget, der er stort. Evnen til at tænke stort har altid knyttet sig til Mariager Kirke. Birgittinerordenen blev grundlagt af den højadelige og retstandhaftige Birgitta fra Vadstena i Sverige, som fik en åbenbaring, der bød hende at grundlægge en ny klosterorden. Med stor stædighed fik hun trumfet det igennem, og det var især i de adelige kredse, den slog an. I Europa opførtes hen ved 50 Birgitta-klostre. Dronning Margrethe den første blev en varm fortaler for, at der skulle anlægges Birgitta-klostre i Danmark, men først efter hendes død blev planerne til virkelighed. Det første blev bygget i Maribo, Marias bo, og det andet var dette i Mariager, Marias ager. Klostret husede både nonner og munke, men skarpt adskilte. Munkenes kor svarede nærmest til den nuværende kirke, mens nonnernes lå 6 meter over gulvhøjde i det 25 meter høje kirkerum. Derudover blev kirken benyttet af lægfolk, som så igen havde deres egen afdeling af kirken. De mange penge til byggeriet stammede dels fra en såkaldt medgift til de unge adelsfrøkner, der blev optaget i nonneordenen, dels fra salget af gravkapeller til adelen, der ville sikre sig en god plads i det hinsides. Herunder hvilede knoglerne af den berømte og berygtede Børglumbisp Stygge Krumpen. Nu ligger de her, lige uden for kirken, sammen med andre knogler, der har ligget under kirkegulvet, og så med tiden var blevet blandet godt og grundigt sammen. En kommende nonne ankom til klostret af det, der nu er hovedindgangen til Mariager Kirke. Døren kaldtes Ærens og Nådens Port. Her passerede hun en træfigur som denne, der forestiller den døde frelser i kisten, og hvis brud hun nu skulle være. Figuren her befinder sig i rummet under klokketårnet, sammen med denne, som kaldes Smertemanden, og som er den lidende Kristus efter korsfæstelsen. Man ser tydeligt de 5 sårmærker, 2 i hænderne, 2 i fødderne og 1 i siden, som var Birgitta-nonnernes ordensmærke. De 5 små røde stofmærker blev syet på hovedbeklædningen, som her er gengivet i udsmykningen af orglet. Nonnen forlod først klostret igen, når hun selv var død og lagt i kiste, klar til det evige liv. Efter reformationen fik klostret lov at fungere videre, indtil dets beboere alle var døde af alderdom. Herefter overgik det til den danske krone. I 1700-årene rev man gradvist dele af det store og efterhånden temmelig forfaldne bygningskompleks ned. Og i 1788-89 besluttede man at gå radikalt til værks, og ved Horsens arkitekten Anders Kruse reducerede man bygningen til den skikkelse, den har i dag, hvor den er sognekirke i Mariager. Hans nulevende kollega har sine betænkeligheder ved den måde at gribe det an på. Når man tænker på, at Mariager Kirke faktisk oprindeligt var 75 meter lang og 10 meter højere, end den fremstår i dag, og sammenholder man det med, at man skulle fremstille byggematerialerne på stedet, og sammenholder det med den byggeskik, man havde i 1400-tallet, så kan man jo sagtens forstå, at det har taget 20 år at opføre den her kirke. Da man i slutningen af 1700-tallet vælger at rive en stor del af kirken ned, så har man altså ikke bare reduceret i kirkens volumen, man har også reduceret i en historie, nemlig historien om de mange, mange tusind arbejdstimer, der blev lagt i det der oprindelige kirkebyggeri. Maja er en lille, Danmarks mindste købstad for øvrigt. Spørgsmålet er, hvorfor den overhovedet har fået købstadsrettigheder. Men det er jo fordi Mariager Kirke og kloster ligger her. Og det har gjort den betydningsfuld. Men hvis man nu tænker sig, at man skulle have
et eller andet, som vores generation kunne give til Mariager Kirke, der kunne leve op til, hvad forrige generationer har gjort for os. Så skulle det være et nyt instrument til Guds ære.